Godmorgen og glædelig 23. december. Mig og Rasmus har aftalt, at vi laver sådan en lille julevlog over vores dag i dag og vores dag i morgen. Vi synes, det kunne være hyggeligt for Ferdinand at sådan kunne se tilbage på sådan nogle familievideoer for eksempel fra juleaften. For lige sådan at fortælle lidt generelt, så er vi hjemme hos Lars og Jette her i Ydby. Vi skal holde jul sammen med Lars og Jette og mine forældre, min onkel og tante og 2 af deres 3 børn, som er voksne. Så det bliver bare mega hyggeligt. Og mine bedsteforældre. I dag skal jeg være sammen med nogle af pigerne fra min gamle folkeskole, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Det er virkelig lang tid siden, jeg har set dem. Ferdinand og Rasmus, de skal lave nogle ting herhjemme sammen med farmor og farfar, så det bliver også rigtig hyggeligt for dem. Følg med. Skal du have smør på? Du tager mulen. Det er godt, Ferdinand. Kan du sige appelsin? Planen er, at vi skal ned til oldemor og oldefar og aflevere julegaver. Ønske glædelig jul. Og så skal vi bare hygge os. Ikke også? Det er jo skal vi have? Ja, du har fået gaver fra julemanden i dag. Tror du, der er en julemand nede i Hurup? Det er ikke sikkert, der er der. Men jeg kan godt kigge efter en. Tak. Mwah! Nu sidder jeg ude i Lars og Jettes bil, den lille, og er lige i gang med at finde ud af det her Bluetooth. Kan I lige høre dejlig børnemusik her. Og nu vil jeg så køre ud til pigerne. Jeg er ved at have lidt travlt, men jeg tror det går. Jeg skal også lige have handlet lidt. Men vi klarer den, og nu kører jeg, hvis jeg kan finde ud af den her bil. Det er jo sådan altid lidt svært, når man sådan skal køre i en bil, men ikke er vant til at køre i, men må ikke det går. Nu slukker jeg jer. Så, Ferdinand, hvor skal vi hen nu? Vi skal ned til oldemor og oldefar. Hej kamera. Ferdinand, hvor er vi henne lige nu? Nede hos oldemor og oldefar. Og hvem er ikke hjemme? Oldemor og oldefar. Nu får oldemor og oldefar deres julegave. Fra Ferdinand, ikke? Vi skal se, der er jo knuder på, så det kan jo det tager jo tid. Farmor. Ja, farmor, der skal have nej, det er jo oldefar og oldemor. Oldemor og oldefars gave. Nej, så fint, Olle. Nej, Ferdinand. Jamen den her, det er jo bare til den Ferdinands vlog. Eller vores familie. Og skal du kigge? Jamen du skal kigge dernede, men det der er bare fordi, at vi skal lige opdatere. Er den kendt? Ja. Hej Ferdinand. Vi er hjemme ved Julie. Hun bor i Norge. Det kommer I også til. Jo. Og vi har lige fået rundstykker, og det har været rigtig lækkert. Og nu skal vi åbne julekalender. Det giver måske mere mening, hvis man har set kalenderen. Så det kan jeg lige fortælle noget om, ikke? Det. Nej. Giraf. Kan du sige tak til oldemor? Så sidder vi bare her og hygger lidt. Du har fået en gris af oldefar. Og så har du fået spist mandariner og pebernødder. Og nu klapper vi lige af. Nå, nu er vi på vej hjem til Anna og se, hvor langt de er nået med at renovere. Anna, hun bor jo også her i Norge. Der er en vandpyt her. Ja, og Anna, hun bor jo også her i Norge, hvor I også skal bo. I skal så bo lige derom. Og så bliver det hyggeligt, fordi så bor jeg lige derom, og Anna bor den vej. Ja, og så kan vi rigtig hygge os. Det er bare dejligt. Ja, det glæder vi os til. De andre piger er lige der. Nu går vi ud af Norge, fordi Anna hun bor ude på landet. Meget
meget, altså fra tyk lige der. Ja. Kan du have oldefars sko på? Nu er oldefar. Kan du have oldemors sko på? Så prøv at tage på, Ferdinand. Prøv at tage oldemors sko på. Hvis jeg er appelsin. Altså, det er god jul. Du er så lydig. Kan du sige god jul? God jul, ja. Ej, det er blevet flot. Shit, noget flot gulv. Vi skal have andet bord, der er lidt større. Ej, en flot sofa. Altså sidst, der stod sengen jo herovre, fordi jeg heller ikke var færdig med soveværelset, så jeg var her. Okay, ja, så er det ikke sådan noget. Jeg har været her fra lang tid. Nu er vi kommet hjem til anden tur, og de er nået. Der skulle have været en mikrofon. Ja. Og de er nået langt med at renovere. De mangler vist også meget, men de er nået langt. Vi er ikke noget langt. Og så har de sådan et juletræ, som de har været ude i deres egen skov og hente. Som, altså, det ser faktisk meget pænt ud på kamera. Men i virkeligheden. Ej, men det ser faktisk vildt, altså grønt ud på kamera. Okay, men hvis det er fordi, I ikke synes, det er så grønt, så er det også fordi, den stod her i en måned. Det kan være ret tørt. Så, nu sover Ferdinand. Han sover lige derude. Men det var noget af en kamp. Han faldt i søvn i bil på vej hjem fra oldemor og oldefar. Og så fortalte han, at dengang jeg var ved at putte ham, så sagde han hele tiden, far. Ja, Ferdinand. God dag. God dag, Ferdinand. Gør 3 gange. Så faldt han i søvn til sidst. Så sagde han ikke noget længere. Så tænkte jeg, nu kan jeg godt gå. At jeg siger, den skaver, og de var sådan, ej, en støvle, den gnaver. Og jeg var sådan, nej, gider ikke godt stoppe. Ja. Det hedder det fucking Den hedder ikke, nemlig det der. skaver. Ja. Det er fucking enig. Jeg hader Når du filmer. det. Det er når folk de kalder det en forfest. Det hedder en førfest. Nej, Ja, det er det er jeg fucking til. enig Jeg har boet et forkert sted for lang tid nu. Jeg kalder det altså en forfest. Det hedder det hedder en før. Ja. Det er førfest. Hun skal da være sådan en running girl. Men det er bare sådan, der er forskel på at løbe i sko og støvler. Ja. Altså hvis katten kommer lige om lidt, så griner jeg virkelig højt. Hvorfor prøvede du at løbe? Det er fordi, jeg har haft ondt i mit knæ. Så skulle jeg lige se, om den kunne holde til det. Kunne den det? Ja. Ej, hvor dejligt. Ja. Så er det bare fedt for fight. Ja, eller næsten. Jeg kan nok ikke helt spille fodbold endnu. Nå. Men det kan du også. det tror jeg ikke. Du kan begynde til gymnastik, der løber man ikke så meget. Jamen, jeg må jo ikke komme med. Jo, du må. For os, der ikke kan træne. Ja. Ej, seriøst, den kommer faktisk med katten. Ej, hvor smart, så har jeg puttet den ned i en lomme, så jeg ikke kan. Hej, hej. Hvor var det hyggeligt. Vi er lige kommet hjem fra at have været henne hos Anna, og er nu henne ved bilen igen. Og nu kører jeg hjem til Ydby, og så tror jeg, vi skal til at lave noget risengrød. Klokken er mange efterhånden. Hvad er klokken ved at være? Klokken er 3. Så det er også ved at være tid til, at jeg kommer hjem til de drenge og får lavet noget risengrød, så vi kan få en dejlig juleaften. Eller juleaften, altså dejlig, hvad hedder det, lille juleaften. Inden vi for alvor skyder julen i gang i morgen. Men det kommer jo bare til at se os. Hvad laver I? Vi ser lige Frost 2. Ser I Frost 2? Ej. Ej, har du sko på? Nej, mor skal have skoene af. Nå, skal mor have skoene af? Ja. Kan du hive den af? Hiv! Tak. Er din anden? Er du klar til at komme ud og gå en tur? Ja. Ja. Glæder du dig til det? Hvor skal vi gå hen? Loftet? Op på loftet? Nej. Nej, skal vi på legeplads? Ja. Juhu! Vi er
er på vej ned til Mølleåparken her i Ydby. Vi havde brug for noget luft, og jeg tror, at de havde snakket om det, inden jeg kom hjem, at de ville gå derned. De går meget hurtigt, fordi det er pissekoldt. Så nu er vi på vej derned, der er en legeplads, som vi kan lege på lidt og bruge noget energi. Der bliver jeg lidt bange. Fanden. Ja. Har han taget den ned her? Ja. Okay, væltede han ikke? Nej, men jeg løb alt, hvad jeg kunne være efter. Den der. Okay. Okay. Kan du sige appelsin til mor? Appelsin. Appelsin. Det er hajer. Wow, du gynger højt. Ja. Ja. Far. Hold da op. Nu gør jeg godt nok højt. Det tager jeg farmor ikke. Wow. Far. Gynge. Gang. Gang. Ja, farmor og mor gynger. Se hvor højt far han kan gynge. Wow. Wow. Jeg står på færgebanen også. Ja. Wow. Prøv sammen, far. Okay. Ja. Gyng. Jo, Ferdinand. Jo, Ferdinand. Jo, Ferdinand. Jo, Ferdinand. Jo, Ferdinand. Flot, Ferdinand. Skal vi have den nu, Ferdinand? Vi skal hjem og have risengrød. Hej, hej. Hej. Nej, hvad kommer på bordet? Lærtebold. Hattebold. Risengrød. Mere. Ha' en god dag. Vi er blevet færdige med at spise risengrød, og nu sidder vi herinde i skuret, fordi vi skal se Valdes jul, julekalenderen for, eller årets julekalender, ja. Nu står der, det er en god idé at se det her afsnit med en voksen. Der stod, at det var en god idé at se det her afsnit med en voksen. Nå, nu skal jeg nok være her. Ja, det var godt, Jette. Er vi klar til at se julekalender? Anden sidste afsnit. Ja, det kan du bare selv gøre. Det kan du bare gøre. Så kan vi lige stå. Fatter, han synes, det var en god idé, at vi skulle spille Wii Tennis. Så nu spiller vi Wii Tennis. Lad os skide god, så. Undskyld. Det vil lige være spansk flere.
vil gerne med en bold, der er der. Det er en ny marker. God damn it! Sådan der. Det var godt på aften der. Ej! Fucking det. Hun kan ikke se bolden, hun skyder bare på intuition. Se det der! Film det der! Det er ja! Film det der! Glædelig jul. Glædelig jul. 24. december. 24. december. Hvad er klokken? 8.40 eller sådan noget. Jeg har fået lov til at sove længe. Rasmus har været op noget tid sammen med Ferdinand. Nej, klokken 7. 2 timers tid. Sammen med Ferdinand. Ferdinand har fået gaver af julemanden. Ja, Hvad har du fået? nu er det okay. Ja, du har fået Gurli Gris puslespil, ikke? Vi skal have noget morgenmad. Det ved jeg ikke, om Lars siger det, de skal ud og bade, eller om de er ude og bade nu. Så skal vi gøre os klar, så skal vi i kirke, og så tror jeg, vi skal ud til mine forældre. Så det bliver dejligt, og vi har julesweatre på. Ja. Det er bare det er bunden der, det er bunden der. Ikke skal det ekstra her, og det er ikke noget, det er ikke kniv eller Hvad er det sådan Den der, Så er det sådan bare min boller Har det helt sådan noget med vildt. hende til den der snittekniv der. Det var ikke talt pænt sagt. Men det er rigtigt, altså det er fint. Den der snit, det der, det er jo sådan en dolk. Ja. Den er fint nok også. Bare det store, de andre derovre, det er til. Nu de fra 80'erne, de skulle have været smidt ud i 80'erne. Nej, de er fra 80'erne. De er der omkring, tror jeg. Ja, præcis. Men de har vi slævet mange gange, de virker fint, at de slæven. En gang virker de æble, de blev slået. Held og lykke. Ja, 3 grader. Perfekt. 2-3 grader, fy for saten. Var det koldt? Det var pissekoldt, det var 3 grader. 3 grader? Så ligesom I forudsagde. Det var ikke særlig varmt. Ja, vi skulle have haft vand derpå. Det er det faktisk også. Vi skal til at opdatere julekalender update på min Instagram. Og Rasmus får æren, fordi folk vil gerne se Rasmus åbenbart. Ja, åbenbart. Åbenbart. Den 24. lov, som er lige nede ved rødderne. Jeg havde det ellers lige sådan, at jeg troede faktisk, at jeg vidste ikke lige helt. Du må ikke ødelægge min, ligesom du har ødelagt din. Ej. Det er sanse, siger jeg bare. Skal fanden lige være med? Det er bare lort. Jeg er ikke så god til det her. Du kunne godt lige have gjort det lidt. Se det, du har ødelagt. Ej. Hvad står Se, der? det er et rødt G. Santa Claus is coming to town. Slut. Du er ude at sove nu? Kan du sige godnat? Ja. Godnat. Skal du ud og have en lur, ikke? Fucking pis. Vi har holdt siesta og fået taget os en lur. Altså mest mig og Ferdinand, faktisk. Og nu er vi så på frokostholdet og skal have noget mad ned i maverne, sådan at der ikke, sådan at vi ikke får det dårligt, når vi nu skal til at have en masse mad i aften. Og så skal vi snart i kirke og besøge Nikolaj og Bente Ali på kirkegården. Det bliver lidt specielt i år at skulle besøge 3 i stedet for kun 1. Men det er jo sådan det er. Vi har også fået set det sidste afsnit af Valdes jul, og det må jeg bare sige var en lorte afslutning. Selvom det jo var smukt og alt muligt, så er det også bare whack. Har I noget ting ind over tv, ja? Hvad er du ved at lave? risengrød? Skal du have risengrød til frokost? Ja, vi skal have nogle middagsmad, så skal det risengrød sammen med Ferdinand. Hvad spiser du?
Du er lige vågnet fra lur, ikke også? Så du skal lige vågne lidt, ikke også? Lige vågen. Du har lige været ude at sove. Ja, du har troldehår. God jul! God jul! Nu har vi gjort os delvist klar og på vej op i kirken. Musemor har glemt at tage sele Ja, på. vi er der om 3 sekunder. Ja. Der er godt nok mange mennesker. Vi må se, om der er plads, og hvor lang tid fanden at vi gider at sidde derinde. Det er nok ikke særlig lang tid, kunne jeg forestille mig. Her er Lars og Jette. Du ligner en røv med briller! Med kirkeklokker. Prøv at sige det. Vi har lige været til gudstjeneste her i Ydby Kirke. Yeah! Yay, det var bare sjovt, det gør sgu. Ja. Og nu skal vi ud på kirkegården og tænde lys. Ud til oldemor og oldefar og Nikolaj. Har du sagt glædelig jul til Nikolaj? Præcis. Det var godt, skal. Glædelig jul, Nikolaj. Er der en grankogle? Mickey Mouse! Fra alle os til alle jer de bedste juleønsker. Vi håber på, at I må få de rare ting, I ønsker. Omkring det flotte juletræ, vi danser og vi springer til vores fest. Kan du også danse, Ferdinand? Klokken ringer. Det er meget. Er det Bluetooth? Det er meget. Er det Bluetooth? Ja. Den kære julemand fra alle os til. Jette, hun sidder og ser juleshow helt alene. Nu er vi så småt på vej ud mod mine forældre. Bilen er pakket med en masse julegaver, og Rasmus han kommer og henter mig nu. Jeg skulle lige smide noget i skraldespanden. Men nu er vi altså bare tip-top klar til at komme afsted til jul hos mine forældre, og Lars og Jette, de kører lige om lidt. Mod juleaften. Det er lidt ulækker, hvis du sådan sidder og prutter deromme. Prutter lugter. Hvor fanden fandt den? Hold da op, det er blot det der. Ja, det er meget blot. Det ser lidt dumt ud. Hvor er vi henne, Ferdinand? Ja, der var bedste far. Ja, du skal have jakken af. Kom her, så skal jeg hjælpe dig. Kan du vente bedst bare at hjælpe ham med jakken og skoene? Vi er alle sammen samlet, og vi sidder bare her i sofaen og hygger. Glædelig jul. Glædelig jul. Det er godt nok mange år siden, jeg har lavet så meget sovs. Det er mig. Skal du spise an? Ja. Rap. Det der. Det er ret der. Ja.
Og rensdyr. Og rensdyr måske. Ja. Helvede, jeg er blevet til nu, mand. Gaver. Er der gaver herude? Nej. Hvad har du fundet? Er de til dig? Nej. Vi har gang i den helt gode flyt fra Nissebo og hen på trappet. Så også der. Og den der, ja, den skal også med derhen, ikke? Det er nok også lige den, der får den med. Nu er vi færdige med at spise. Det blev en jul. Er du med? Ja, jeg er meget mæt. Er det lækkert? Jeg skal ikke have mere før til næste år. Men skal du ikke have risalemang? Jo. Men det tæller ikke. Det er jo ikke 18. Nå. Hvad siger du? Er du færdig med at spise, Jette? Ja, Var det lækkert? Det var så lækkert. Er du mæt? Mega. Det er fordi, jeg både får kartofler, og jeg har fået sovs. Jeg har fået fugl, og så har jeg fået gris. Kan du godt administrere, at det ikke er dig, der skal stå og lave det hele? Nej, det er lidt svært med. Er du restløs? En lille smule. Man lige rejse op for at sætte sig ned igen. Ja. Ferdinand, hvem er det? Men det er der bare. Hvem er det, der banker derhen? Julemanden. Det er nogen af dem vinker. Det er julemanden. Julemanden. Jeg tror da. Jeg synes også, jeg så en. Skal vi gå ud og finde ham? Hey, hvem er det? Hvem kommer der? Hvad er det? Hvem er det, Ferdinand? Hej, Ferdinand. Hvor er julemanden? Er julemanden der? Kommer du herind, Ferdinand? Ja, der var også en julemand. Kommer du herind, Ferdinand? Kom, Ferdinand. Jeg tror, det er to, der skal bruge til noget. Kan du også sige sådan? Hvad har du fået at spise, Ferdinand? Hvad har du fået at spise? Har du fået and? Kartofler? And? Hap. Okay. Prøv at se her, Ferdinand. Jeg tror, vi har i sækken her. Hvad tror du, julemanden har med? Du må gerne. Du må gerne kigge. Kig i bussen. Hej, jeg har fået en julegave. Fra julemanden. Ej. Ej. Er det en til dig? Er det en til dig? Kan du sige tak, julemand? Jeg har fået en jule for en knuser. Ej, det er dejligt. Tak, pakke op. Skal vi åbne den? Ja. Kan du tage fat i den? Kom, så åbne den. Hiv. Ja. Hvad er der dernede? Er den hals? Skal vi åbne den mere? Oj. Hvad er det? Hvad er det, du har fået der? Det var den fin. Det er Nissan lavet til dig. Ikke også? Hvad er det? Hvad hedder det der? Fui. Skal vi åbne? Åbne. Men julemanden, han skal faktisk også snart videre. Julemanden, han skal jo hjem til de andre børn også. Ja. Vi åbner den der. Puh, er muligt, han smider os lidt, det gør han altid. Godt nok, det er varmt hen, det kan jeg sige dig. Puh, Kan du, skal far holde den der, så kan du sige farvel til julemanden? Hej. Hvor er Ferdinand? Kan du have det godt? Ja. Det er godt. Hej, julemand. Hvem var det, der var? Hvem var det, Ferdinand? Var det julemanden? Skal vi prøve at åbne den her så? Og hvad har du fået af julemanden? Gaver. En gave. Hvor heldig. Er det Bui? Kan du vinke? Hej, julemand. Ferdinand,
Hvis der er en mandel i den her risalamande, så vinder du en gave. Det er ikke saftevand, det er faktisk kirsebærsauce. Hvad er det der? Hvad er det? Er det en mandel? Hvad måtte man, når man havde fået en mandel? Så måtte man få en gave. Skal vi åbne den? Det er en gave. Du har den! Congratulations! Tak! Bedstemor! Bedstemor har også fundet med. Det er en surprise blaster suit pistol surprise. Det er bare Bluey. Ja. Hvem fik mandlen? Det gjorde jeg! Sådan. Og nu kommer der en gave. Nej. Skal vi? En kasse i kassen. En Jon Jensen. Kan super. Hvad laver du, Jette? Jeg putter gaver under juletræet. Jeg tror bare ikke, der er plads. Er der nogen af dem, der er til dig, Camilla? Det håber jeg da. Tror du? Det ved jeg ikke. Ja, det skulle da så. Så på bordet. Hej du. Nu falder jeg ikke over. Tykker du? Det er vandt. Okay. Nu skal vi i gang med at danse rundt om juletræet. Vi er englenes sang. Vi er englenes sang. Det er natur med sin store skin. Vil hende nu se og komme væk. Men nissefar, han er en lille hissig prop. Og med sin krop, han gør et hop. Og 1, 2, 3, så er de væk. Vi ses! Når du strammer garnet, vælger du jo barnet. Hvad er det? Sådan der. Har du fået den af onkel og Johanna og Barbara? Nej. Ja, det er til dig. Ja. Er du læge, Ferdinand? Ej, den er flot. Kan du putte den i her? Hvor skal jeg holde den kaffe, så du kan slå ham? Nej. Nej! Nej. Det er Brio. Eller hvad? Jo. Mangler vi det, synes I? Jamen, det er fordi... Apropos i morges. Det var lige, hvad vi ønskede os. Ser det ikke nær så sejt ud? Er det dig? Se. Det er far, der har fået en kontorstol. Nej, hvor er det. Må jeg få taget dem? Da vi var i Silkeborg. Det er jo det, jeg sagde. Det er jo Godnat, sov godt. Hapsen. Hvor er den fin. Den er vi glade for. Den er vi glade for, Ferdinand. Tak for det, skat.